er der jeres rapportbelæg for at sige, at den her investering vil være en samfundsmæssig gevinst på lang sigt, som borgmesteren altså siger? Der skal være ind og regne lidt mere indgående på det. Vi har lavet nogle overslag selvfølgelig ud fra vores kan man sige, mere eller mindre kvalificerede beregninger, detaljerede beregninger.